Mange virksomheder har svært ved at skabe balance mellem at overholde krav og skabe værdi i forretningen. Derfor har vi spurgt nogle af vores undervisere og auditorer om, hvad de oplever ude hos virksomhederne. Det organisationer kæmper med, det organisationer synes er svært, det er for det første at få det tilpasset deres forretningskontekst. Det indebærer at afdække, hvilke roller, hvilke ansvarsområder er nødvendige for at kunne drive et ledelsessystem, der passer til vores behov. Det man får ud af at arbejde med cyber- og informationssikkerhed, det er selvfølgelig først og fremmest, at man kan komme op og stå igen, hvis det går galt. Derudover, hvis man arbejder effektivt med det, så sørger man for, at man ikke bruger for mange penge på for mange dumme ting. Der skal findes den rette balance mellem, at det skal være effektivt og forståeligt, men heller ikke være for tungt for alle. Den balance skal alle ledelser nu herude finde. Det jeg typisk ser, når jeg kommer ud, det er ting, altså kunder, der forventer, at deres leverandører kan overholde lovgivningen på deres vegne. Når kunderne skal leve op til for eksempel NIS 2, så forventer de, at deres leverandører leverer den compliance for dem. På vores kurser arbejder vi med jeres problemstillinger, så man tager udgangspunkt i sine egne processer og får nogle konkrete løsninger, man kan gå hjem og implementere i sin forretning. Det du får ud af at gå på kursus hos os, det er at få et overblik over, hvad det er for processer, din organisation skal arbejde med. Hvad er det for nogle foranstaltninger, I skal implementere? Hvad er det for nogle nøgleroller, I skal have på plads? Hvad er det for en dokumentation, I skal skrive? Og hvordan gør I det her levende og sørger for, at I får fulgt op, så I ved, at det giver en værdi for netop jer? Gå ind på vores hjemmeside og find hele vores kursusprogram.